Er han 50 år? Hvor gammel. Så vi bare ind og destruerer ham, ikke også? Han vokser kun. Jeg har også en kamp med ham. Så er det bare om at dobbelt, ikke? Ja, ja. Hvad? Ja. Så er det bare om at have albuerne fremme. Og så dykke ned. Dennis. Yeah.